Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag der skal vi forhåbentlig lave noget spring ud på rideskolen, men ja, vi skal springe. Vi springer lidt i dag. Så er vi klar til at sove på. Yes. Yeah. Så det er ikke tid. Det er så fint.